Ja, så er vi klar til ugens trækning, og det er så også den sidste trækning i denne konkurrence. Og jeg har fået lov til at blive filmet i dag, eller jeg er blevet bedt om det faktisk. Og jeg vil gerne lige sige, at alle er med i lodtrækning, det vil sige, at der er 9 her, fordi jeg synes, alle har givet et godt svar. Hvor flot edderkop der. Ja, det bliver en lidt spændende optagelse. Jeg ved ikke, om det bliver for langt her, så det ikke kan blive uploadet, så jeg taler lidt hurtigt. Fordi jeg vil sige, at man kan føle sig i mange aldre. Altså når livsstilen er i orden, søvn er der nok af, mad og drikke er det sunde slags, og så videre, så kan jeg føle mig som omkring 30-årig. Og kærlighed. Og kærlighed, ja, kærlighed også er der. Men hvis jeg nu ikke har sovet nok, og spist for meget chokolade, og drukket for meget vin, eller sådan noget, så er det omkring sådan 60 plus, jeg kan føle mig. Så er der også det der med, at jeg ved ikke, hvor mange liv jeg har levet. Måske er jeg kan også godt føle mig som de der 487-årige nogle gange, hvis det sådan rigtig trækker ud med at tænke over livet og sådan noget. Men derfor så vil jeg gerne gå videre til ugens vinder. Mega gammel i hvert fald. Og jeg gør sådan og der har aldrig været snyd med noget her, det er der heller ikke nu. Ja. Og jeg lukker øjnene. Kan I se, jeg lukker øjnene? Det kan. Og så tager jeg der. Og vi har nu ugens vinder. Ja! Og det blev Amanda. Nej. Tillykke til Amanda. Og vi ønsker jer alle sammen, jeg vil gerne sige rigtig mange tak for, at I har deltaget. Og vi ses snart. Hej. Hej.